Philip er en gammel mand. Nej, jeg filmer bare med det klip. Kom her. DEFCON 1, created out of used materials, transformed into trashed hybrids, feasting on our waste. Before they are erased, they strike back. DEFCON 1. Ja. Er klar? Du kan. Nej, vi lever vi. Nej. Gammal Philip. Philip sidder fast inde over Solland. Så kom han. Jeg får få den igen. Jo, jeg skal finde indenfra. Men det kan du tage din egen telefon. Nej, vi skal være fremme i en film. Så kom han. Det er op på de venstre vej. Det er gået stykker. Og så er der sådan en lille plastik ting der. Som sidder fast. Nej, kom. Jeg skal give mig en telefon, der er ringe til. Og så ved jeg prøver nu. Jeg skal nok lige prøve frem. Ja, men der er så. Nej, du bliver ikke tykke cigaretter. Det gør dig mæt. Det er jo Det er godt efter, man holder op. Der er nogen, der bliver tykke, når de holder op med Hold i din lille kolder. Ja, kolder, mand. Sådan er det bare. Sådan er det bare. Filmer du, Ronny? Jeg filmer nu. Kan du se, at jeg cutter min arm her? Så syger jeg. Jeg cutter Hey, min må lige arm. prøve noget? Ved du, hvad er det? Wrap up like a douche. Er der ikke noget lys an? Hvor du... Tænd! And you can stop that. Yeah, stop that truck. Stop that truck! Choose one. Finish up. Lige se, jeg kan nå få et ordentligt billede. Finish up. Så hør dansemanse. Murmursten. USA. Dansevand. Så vi giver dansemanden. Jeg glæder mig fint og hurtigt hen. Træn kokosnød. Og siden så ned. Træn og danse af, når der er så klart. Men så får du ikke efter højt, nu bliver bare dansemanden. Dansemanden. Træn og bare dansemanden. Dansemanse. Innovativt fra ha-ha-ha-nej. Kan du se det? Kan du se det? Kan du se det? Nej. Nej, det kan jeg sgu ikke. Kan du se det? Der er en i min buks.
Afsted, venner. Kom nu, venner. Jeg vil se. Den pige har nogle seriøse inde i sin buk. Nå, hvorfor hopper du så? D-I-M-B ind i buk. Ikke en rolle og ikke en anden. D-I-M-B ind i buk. Ian, my thing. Vi kører en stil, som alle vil se. Kom herover og se mig fylde den af. Jeg kan ikke lide, at du er så fint. Jo, men godt ikke må se. Du er som kød, som bliver lidt af is. D-I-M-B ind i buk. Der lærer med at sige dagens forbi. D-I-M-B ind i buk. Det vil jeg også være. Lad den måde, der bruger sig lige. Hun kan ikke se. Kom mere over og se mig fylde. Og se mig fylde. Wow, hun havde rent faktisk gæld i sin buk. IMB. Og hurtigt kring kokosnød. Og skylde sig ned. Det er simpelthen det. Dansemansen, you know it is for ha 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 night.